Og informationen bagud er det alle sammen kommet. Er du med dig en sådan kan der så så måde en sådan der kan så få dig til at sende en bjerg i sådan en tid. Altså når du skal tage det der er det så. Nummer to er du til nu. I dag så sendte du det hvis man det så det så får til med sådan en dumme nu der kunne der kunne sådan en namme. Er du med dig en sådan kan der så kan der så så er snart klar til at vores stilling på udgang nummer to. Vi skal gøre vores passe opmærksom på, at det kan være klart på forpladsen. Godmorgen mine damer og herrer, velkommen på denne Air Greenlanders udflyvning til Kangerlussuaq. Vores kaptajn her til morgen, er der en lønne på dig? Morning, ladies and gentlemen, your captain, Oscar, welcome aboard. We are up to a little slow start this morning, but we are shortly getting ready now. We need to de-ice the airplane, and thereafter we can start up and take you to Sunnerstrom with a flight time of around 50 minutes. Weather in Sunnerstrom is okay for landing, however, a little bit low visibility and ceiling. On behalf of Air Greenland Thai crew, wish you a nice day and a nice flight. Thank you.
Yes, Logan. Be over here.